Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig, med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra skole går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, og den, der kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Er der ikke flere? Nej, du har horn. Skal vi lige have et billede af den flotte kage her? De står meget Du har din horn. Ja. Et pust. Kan du klare det? Ja, Så må du se, hvad kæresten har. Nej, den dutter ikke. Jeg tror, du skal helt hen til Tony, og så føre den i den her. Så er det bare med at gå i. Og ikke noget med at spøge, kun pust. Så er det i gang, Skan. Hvad så? Høj! Og så lige de sidste. Hvem er den anden? Ja, hvem er den anden? Der var to. Vi ved godt, hvem den ene er. Ja, hvem er den anden? Nej. Og hvad så? Ja, så skal du helt Er det gennem sådan et rundt. stykke her, du vil have? Det er der faktisk. Nå, har du en tallerken? Gå hen, tak. Lige før det var sådan nemmere at kigge. Vil du have noget af det her? Det må da være